Kova, du skal da, du skal lade være. What? Hvad? Der er en ravine! I can do my thing now. Jeg har skidt den der. Jeg har været skidt på. Storhovedet er tilbage. Ja. Pandebånd er tilbage. Men jeg har fede træer nu. Biografbrillen. Svedbånd. Svedbånd. Det er mig. Jamen lad os da komme i gang. Okay. Hey, vi ses om 10 år. Vi ses. Sådan. Har I nogen planer for hvad I godt kunne tænke? Jeg har ingen idé overhovedet. Jeg vil gerne lige starte med at bygge en base. En starter base, og så gå videre til det store projekt senere hen ad vejen. Altså jeg har en god idé til hvad jeg godt kunne tænke mig. Men så må jeg se videre i de næste episode for at finde ud af det. Jeg er helt på det var en kort episode. Det lyder ellers også som Anders. Ja, det gør det. Allerede har givet op. Det klipper jeg. Jeg lavede hele den her serie sådan David Dobry-format. 4 minutter og 20 sekunder. 4 minutter og 20 sekunder, og så bare hurtige clips sådan af alt muligt, der sker. Bare kan man bare malke køer? Altså få en masse mad? Ja, hvis du lader være med at malke dem. Du skal tvinge deres suppe ud af dem. Ej, hvor det lækkert. Gerne til Duttel Island. Jeg kunne godt tænke mig at bygge der. Nej, du ved ikke. Katrine, det er langt væk. Det er meget langt væk. Ja, hvis du vil gå, hvis du vil kunne se hinanden, så er det i hvert fald ikke stedet. Men jeg kan ikke. Katrine, du siger, at vi skal kunne se hinanden, men du vil bygge ud på en ø midt ud af det hele. Jeg kunne ikke huske grundvejen. Jeg har ikke noget overblik. Jeg synes bare, men Duttel Island. Selvfølgelig er du ude på en ø. Men jeg vidste godt, det var en ø. Jeg vidste ikke, hvor den var henne. Jamen, jeg synes stadig, at det er dedikeret til Nufi, fordi han fandt på det geniale udtryk. Duttel Island. Nu mener du, at han lignede en skildpadde. I like duttels. Hej, kønne. Hej. Er du her? Hej. Hey. Ja, jeg er lige her. Hvilket biome bygger I? Ingen idé. Jeg skal bare have et sted, hvor der er bakker. Altså, jeg har ikke gjort noget research inden. Jeg har bare... Jeg tager bare alt på gefylen, tænker jeg. Gefylen? Ja. Jeg synes, jeg har haft nok at se til. Gefolden. Gefolden, ja. Jeg er fugl. Jeg er på vej ind netter. Er der nogen, der vil med, eller skal vi lige vente? Hvor var det, der var mest for mig? Lige vent lidt. Wow. Jeg tænker, vi tager i ender med en halv times tid, eller sådan noget. Jeg skal jo ikke gå det egentlig med Witheren. Witheren? Hej, kønne! Har du fået lavet vores egen farm endnu? Nej, ikke helt færdig. Jeg mangler lige village og sådan. Okay. Okay. Må man godt bygge i, hvad hedder det, i på Mushroom Island også? Altså, have baster? Ja. Om det ikke? Min opfattelse var nej. Men altså, jeg tænker, at det kunne være tiltænkt sådan fælles areal. Nå, okay. Men altså, det ved jeg ikke. Det er sådan udkanten af den. Det er udkanten af den. Jeg tænker, det er vel op til, hvis du har lyst, så... Men hvis det er træt for andre, så gider jeg ikke. Det er bare for, det er faktisk en lille fin bjerg her, og så var der sådan... Jamen, jeg så godt bakken. Er det ikke den der lille fin bakke, jeg var ved lige før? Nej, det er lidt længere hen, tror jeg. Nå, okay. Der tror jeg godt, du kan bygge det lige ud i kanten. Ja, nemlig. Det er fordi træet var træt, så blev det til et træ. Det var mærkeligt sagt. Nej, det er bare et træ. Det er også sådan, at ingen var mærkeligt. Ja. Ja. Lige nu løber jeg bare rundt i trækronerne, jeg prøver at finde et sted. Hvad hedder det, Bajam? Mesa. Nej, det er ved siden af Mesa, der er sådan et... Nå, Extreme Hills. Ja, jeg er på vej. Jeg skal bare lige have noget træ. Træ. Sådan der. Okay, Nufi med Iron der. Det er bare pro Master Nufi. Simpelthen. Master Nufi. Jeg vil altså også sige, at... Jeg dør. Nej, du kan ikke allerede dø. Du skal være den første til at dø. Anders er ikke død endnu. Hallo. Jeg er ved 0,400. Nej, 350. Jeg overvejer at gå rundt og give alle sammen den første død. 30, nej, Nufi. No. Jeg siger ikke mine koordinater. Jeg skal bare ikke møde dem op på vej derhen. Jeg er død. Ej, Isko. Det var tidligt, Isko. Ja, før Anders, det er faktisk ret tidligt. Det er alt for tidligt. Eldans. Jeg ved ikke, hvad jeg er. Jeg har været to blot nu. Jeg tænkte bare lige at få det ud af. Søgerens første name tag. Søgerens første død er til Isko også. Ja, men name tag er lidt sejere, ikke? Jo. Jeg er fan af død.
Ja, okay. elsker du. Jeg kan ikke finde mine ting igen. Jeg starter på. Jeg håber, på, jeg og... finder en case. Hey. Hej, og velkommen til en ny sæson. Okay, nu er vi... Nordland sæson 1. Jeg viser ham lige serveren, fordi jeg stod der. Er en god idé. Kova, du skal da, du skal lade være. What? Hvad? Der er en ravine! I can do my thing now. Jeg har været skide på. Screenshot af Isko, der han får den ene stød. Så det er mit thumbnail. Wow. Altså, jeg har stadig nøjer på os, selvom jeg ved, at jeg ikke spawner noget. Bygge den plat vand foran mig. plat vand. Bygge jeg i bjerget. Det kunne være hyggeligt. Jeg har ikke fået mit vand endnu. Ved du, jeg er ejendomsmaler. Kom og se mit vand. wait, what? Men du skal lige komme herhen. Jeg vil sælge dig mit vand. Eller gratis. Kan jeg ikke lige... Gamer, er det Gamer Girl Bathwater? Jeg er så forvirret. Det er en der, hvad fanden hun hedder? Luffy har allerede købt noget vand, jo. Han burde vide det. Ja. Jeg kan faktisk ikke huske om... Jo, Bell Delfin! Ja, Bell Delfin, det er rigtigt. Der var den. Jeg har fået sådan, at... den her del ud af videoen. What? Vi snakker om Game Award. Sjovt, haha. Kova, ha. Fedt. Så kan du bygge det der vand. Det er perfekt. Du skal lige komme herhen, jeg skal lige sælge det til dig. Det er faktisk virkelig godt. Jeg var ikke. Hvis du ser på den anden side af vandet, så er der en savanne. Køb den, der har Shit. Vand. Jamen, det er for småt. Nej. Du, hvis du går den vej, så er der endnu mere vand. Hvor? Du kan også bare gå ud i havet. Og lad være med at betale noget. Ja, det er faktisk meget smartere. Så det der bjerg, jeg vil gerne. Ja, det her. Jeg havde udtænkt mig et stykke vand. Har du fundet vandet? Jeg er i vandet. Jeg har fået to buer, jeg har dræbt, hvad, fire? Så Anders, han joiner lige Isko der, lige... Sådan, Anders. Anders, han går ned med sti. Jeg har aldrig råbt så højt i mit liv. Jeg var bange. Var det dig? Jeg troede, det var Nufi, for han fandt Ravine. Jeg troede, det var Katrine. Der råbte tidligere. Jeg troede, det var Nufi, for han fandt Ravine. Jeg føler mig helt solsikker på, at det bliver en succes. Solsikker? Fordi jeg er wow, okay. Det er på den joke. Han sagde bare, solsikker. Wait, jeg har fundet en en mineshaft i et mushroom biome. Ja. Så der er ikke nogen cave spiders, eller hvad? Eller kan det godt være spawners stadig? Jo. Det kan godt være spawners. Shit. Okay, så går jeg lige skal... Jeg har fundet et jungle temple. Nej, ikke jungle temple, for jeg har ikke et temple. Sådan kunne... Ja, der er... Ellers så dør jeg sgu hele tiden. Vent. Måske en god idé. Nogle der bliver overfaldet af mobs. Gang, bang, gang. Undskyld. Ej, okay. Too soon. Bang, gang. Oh, bare gang, bang, style. Okay. Are you okay? Det var måske lige rich. Nu skal lige tænke over det, de to hjernesætter skal lige fungere sammen. Åh, kryb! Ikke igen. Åh, jeg har armor på den her gang. Det er først, der griner jeg bare akavet. Hvad er det nu, fjern kryb? Jeg synes, det er sjovt, det er mig, der siger kryb, og så er der ham, der dør. Hey, jeg joiner. Jeg er en af dine, der ikke har været død. Du, nej, jeg får min achievement for at dø. Altså, vil du rigtig så har du fået den mange gange. Hvordan fanden? I skulle Oh shit. What? Jeg prøver at se, hvor mange jeg kan dø. Nu vil han have bedst med de her to solskelet. Altså, begynder det ikke. Skal vi lige have bodyguards på Isko? Ja. Isko, skal du have noget diamond arm? Skal du have en støttepædagog? Tak. Isko, skal du have en spasser passer? Jeg forstår bare ikke, hvorfor jeg ikke er død endnu. Nej! Tak fordi du joiner mig, Anders. Nej, men jeg ved ikke, hvor min ting er. Jeg har mistet min diamonds. det er lidt sjovt. Kønne, hvor er du? Jeg er ledet under Mushroom Island. Fordi jeg har på fornemmelsen, at vi to vi skal finde et sted at bygge sammen til at starte med. Tror du? Eller ikke sammen, men ved siden af hinanden. Jeg kan lige vise dig, hvor jeg bor. Det der plains biome over for Mushroom Island, hvis det er. Jamen, jeg bygger sådan lige på kanten af Mushroom Island. Jeg kan ikke bare sige, at jeg går mod syd. Jamen, jeg står sådan ret højt op og kigger mod syd, måske. Okay, men... Der hopper. Nufi.
Luffy. Jeg har også fået en ravine. Der er noget, den er, det er ret fedt herovre, kan jeg, du kan lige se, hvor herovre jeg, hvor jeg skal bo. Her det er sådan en lille... Nej, for hun er en robot. Jeg synes, det er, hvem siger robot, der ikke kan bolle? Og så vil jeg bygge den lidt ind i bjerget, tror jeg, og måske lidt herude. Very nice. Ja. Vent, så vil du hvad? Så bygger jeg herude. Creepy, du får mig ikke engang. Okay. Hvis I går over i den village, der er over i Plainsbyen, så er der rigtig mange, hvad hedder det, senge. Ah, så går jeg over, Jørgens. Vi går over i Jusseng. Og hvis jeg ser nogle villagers, der er indenfor, så må jeg godt lukke dem ind. Jeg har prøvet at lukke dem ind, dem der var inde. Men jeg... Hvor er villagen henne? Så skal vi lige over i Jusseng-tøjslager. Kan du hive en med til mig, kønne? Ja. Med til mig også, kønne? Eller skal jeg skal nok, jeg går over i Jørgens alt i Jusseng-tøjslager. Jeg kan godt til det. Kønne seng delivery. Yes. Nu når vi snakker om Jusseng, er Lars Lille krasse af, eller hvordan går det med ham? Hvem? Lars Larsen. Han er død. Han er død. Jeg kan bare huske, da vi startede Pondus, der sagde vi, at vi ikke skulle joke med ham, fordi han ikke havde det så godt. Men han er død. Så nu må vi godt. Det vidste jeg så ikke. Det er jo ikke sjovt. Ej, det er synd. Han var en dejlig mand. Jeg har brugt på en no fun police. Han var en dejlig mand, var han. Gør lige lukke dem inden, hvis de går indenfor. Okay. Ja. Hvad er kvinde? Ja. Kan Jysk Sengcenter der... Sengcenter? Hvad? Nå, mit sengcenter. God gamle sengcenter. Ja, jeg skal nok. Skal have sengcenter, når han ender senge, altså. Catering. Ja, jeg kan selvfølgelig bare lige selv. Så kan du ligge ud af den seng der. Tak. Jeg er også løbet tør, men jeg løber bare rundt og hygger mig i en spawner. I en spawner? Hvorfor kigger du så mærkeligt på mig? Det var fordi, der kom ned og kom, altså. I'm mad. Mathias. For her er ulig, det. Mathias. Ja, der døde den meget hårdt. Ligesom I skulle han gøre det her med. Ah, spoiler hårdt. Jeg sagde det. Men er det en spoiler? Mathias. Hvad sagde han? Den er ikke stoppet, for så er det min. Mathias! Okay. Prøv at høre på spiders. Det er den der tequila-sang der. Ja. Mathias! Jeg har en gave til dig. Jeg stiller den i dit spawn. Det gik meget hurtigt fra 24 til 35, synes jeg. Halvanden måned. Den bliver du rigtig glad for. Og det er også sådan, du får også din seng. Det sådan. Nå, jeg troede, det var en seng, du stiller. Nå, nej, men jeg har givet en klok. Og så har jeg en klok også, hvis du ringer til hinanden. Ding, ding, ding. Hallo. Hallo. Du. Hvad laver I? Vi slår på klokker. Vi hiver en anden klokke. Ja. Nej, jeg stopper. Anders. Åh, vent. Hvad er det under jorden? Kønne kig? What? Kønne kig? Der er Anders. Nej, der var en eller anden. Hej, Grip. Jeg har mad til dig. Er det noget paranormalt? Det er mærkeligt. Så man skal bare bande så meget som muligt. Fuck dig. Ja, tak. By the way, tak for sådan. Jamen, det er mange tak, mange tak. Ej, det er også lidt... Jeg siger tit... Så er det godt, jeg kan blive demonetized. Jeg siger tit... Fuck. Anders. Jeg skal bare huske at sige, for filen da. Ja, jeg siger ordet fuck også, det kommer jeg til, men det er aldrig blevet Demon Toys. Hvornår kan du høre den, Anders? Jeg kan høre den helt ude fra midten af vandet. Okay. Kønne, vi skal have tættere på hinanden. Skal vi tættere på hinanden? Jeg hører den. Sådan der, det bliver rigtig godt det her nu. Hvad er det planen er med klokker der? Det er bare sådan, vi kan kontakte hinanden. Så kan vi lige... Kønne, vi sætter lige sådan en starter op tæt på hinanden, så det... Så kan vi ringe til hinanden. Ja, hvor dejligt. Og det er uden gebyr. Nej. De fleste snakker vel ikke før, de tænker godt i. Ja, lige til at starte med. Ja, og Kova her. Hej, skal vi ringe til hinanden? Det kan være rigtig godt. Vi vil have smadret diamonds med... Don't touch my bell! Stenpickaxe. Der er skeletfight her. Der er 4 skeletter, der slås med hinanden. Anders. Der brugte jeg lige alt min hjernekapacitet til at sige det der. Hold nu kæft, mand. Der er bitchfight her. Hvilken bitch vinder? Det gjorde den bitch. Er det stadig skeletten, du snakker om? Ja, men der var en ny skelet. Ja, det er sådan, der opstår bare fight omkring mig hele tiden. Okay. Kæmper de op der, eller hvad? Jamen, de, ja. Og så nakkede jeg vinderen, så de blev glade. Der er en mere der. Altså, hallo. Jeg tog døde faktisk ved at kæmpe om dig. Ja, det gjorde de. Altså, der var 4. Der var, nej, først var der 4, og så var der 2 andre, der kæmpede bagefter.
Det er tid til Robinson Expedition. Du er så... I mit redstone implant. Og jeg, apropos, jeg har lige fået en redstone. Åh, også mig, kønne. Sådan, kønne. Ja. Det er bare, jeg har også en masse kul, jeg kan måske få din mor til at sætte dig på det, så bliver det til diamant. Du er den her gemmer. Jeg føler, jeg griner lidt for meget der. Det er blevet diamant. Nå. Jeg tror, du grinte. Er det okay? Sådan, jeg tror, det var sådan en grin, altså... Diamond! Please, der er mere end en. Jeg vil ikke join klubben. Er det din første diamond-klub? Ja. Ej, der er mere end en. Yes. En. Ja. To. G. Fire. Tre. Og fire, tror jeg, der er. Fire. Ja. Så kan jeg en hakke. Det kan jeg. Jeg kan lave... Vi er alle sammen faktisk... Mere diamond! Ej, der var kun to. Jeg skal ikke ned i min mere. Jeg skal ikke dø mere end Anders. Jeg tror, jeg har fundet flere diamanter. Jeg synes, vi skal slutte den her death counter fra igen. Vi kan ikke allerede tage den fra på første dag. Jeg er så phantom head. Nå, må jeg lige få lavet en diamond pickaxe. Sådan, velkommen mit. Har du lige taget sugarcane fra mig, Grip? Det skal jeg lige have en charmant table også. Jeg bruger bare sove lidt snart. Det bliver nat. Gæt af på. Kan I sove med det samme? Godt. Here we go again. Nej. Det er ikke synge nu. Nej. Kød, det bliver fedt. Nej. Det er svært, når man først er i gang med arbejde, så... Ej, så har man sgu en fest. Det har man altså. Er det et skive, jeg kan se der? Et skive? Der er et skive. Nå, et skib. Ja, en skive? Er ikke sådan, at man laver den? Hvordan laver man en charming til? Spansk røm! Boop! Det er simpelthen alt, der er for denne her episode. Og Minecraft, det er jo ikke lige noget, jeg er vant til at uploade på den her kanal. Jeg gjorde det en gang imellem på min second. Jeg endte med at skrotte den second kanal, og så må jeg altså opleve det her. Men, altså... Pointen med det her, det er, at jeg var med i Pondus. Det var hyggeligt, men det blev meget sådan noget solo single player, og det gad jeg ikke. Og det vi så har snakket om her, det er, at det skal være noget mere sådan fælles. Så vi bor tættere på hinanden. Jeg ved ikke, om det er permanent nu, for han bor her. Det går, han flytter. Det ved jeg ikke, nu må jeg se. Jeg tænker at bo her, for det er faktisk meget pænt område. Hvad jeg præcis skal bygge, det ved jeg ikke. Men det kommer til at foregå sådan, at... Jeg kommer til at gøre meget off-cam. Bygge og sådan noget, og timelapse, sådan ting, det er ikke lige mig. Det går, der kommer nogle enkelte timelapse, jeg ved det ikke. Men at bygge på cam, det kommer ikke til at ske, fordi jeg er en hat til det. Jeg kommer til at sidde og følge sådan nogle tutorials, til hvordan det bare skal se nogenlunde ud. Men jeg skal nok vise de ting, jeg får bygget, men det bliver ikke sådan live. Live er det jo heller ikke, men altså, jeg får ikke se på samme måde. Så det håber jeg da, okay. Men det, jeg lige kan fortælle den her server her, man går ind der, advancement. Det er noget med, at der er nogle forskellige ting, vi har sat på. Sådan, det er ikke en modde-server overhovedet, men der er noget med, at man kan koste mig armor stands, sådan noget med, at de kan få ting i hånden, som ting, det vil de gerne have. Og så sådan en calculator på, sådan at når man sætter en portal op i nether, eller omvendt, så kan man se, hvor den skal være hen i nether, for at de linker op. Og så det med, at bare en, der skal sove, det er nok, så sover alle. Og så er det chance for, at man kan, hvis man nakker dem op, så kan man få deres hoved. Det kan både ligesom med Wither Skulls, så kan man få en zombie-hoved, man kan få et ko-hoved, man kan få et squid, man kan få player-hoved, man kan få alt muligt. Og så er der den her double shulker shield, sådan at man er sikker på, at når man nakker de der shulkers, når man kommer til end og sådan noget, at man er sikker på at få de der boxes, fordi det var de andre lidt irriterede over, men ikke altid gjorde, så tager vi også på. Men dem der er på serveren, så jeg lige kan huske alle sammen, jeg har en liste her, det er dem vi snakkede med i dag, det var blandt andet Anders, det var Isko, og det var Katrine, og Kova, og Nufi, og så joinede Grib også lidt til sidst. Og udover dem, så er Beduna og Emil, de er der også. Men de har vist noget fødselsdag, så de er ikke lige på i dag. Men det er dem, vi er. Og vi er sådan en lille vennegruppe, vi snakker meget godt sammen alle sammen. Så ja. Og så vi sidder ikke så mange, fordi det skulle ikke være ligesom Pondus. Der blev ret mange til sidst, og igen, det blev meget solo. Og hvis man skal være mange mennesker i samme opkald, så bliver noget kaos. Ja, så det bliver sådan her.
Jeg håber, det er noget, jeg har lyst til at se. Det er, som jeg har sagt, ikke Fortnite. Jeg ved godt, sådan noget som GTA og Rocket League og sådan noget, jeg har spillet før. Det er ikke, altså, der er ikke så mange af jer, der ser det. Men alligevel så håber jeg, I har lyst til at se det her. Ja. Men ja, det er så det er for den her gang. Den første episode af Nordland. Spændende navn. Jeg ved ikke lige, hvorfor de... hvad meningen var med det. Men det blev det. Og det er egentlig fint nok. Nu er næsten som Nordsjælland. Der har vi også joket lidt med, at... Åh, shit, der går det parkour. Er det næsten ligesom en fodboldklub. Det er også lige meget. Navnet, det er ikke så vigtigt. Bare man har det hyggeligt. Men indtil næste gang, så tror jeg, jeg vil få min noget mere, skaffe nogle mere flere diamanter, forhåbentlig noget mere XP. Jeg har plantet noget sugarcane herovre, forhåbentlig bliver det groet op, så jeg kan få nogle bookshelps og få enchanted lidt. Ja, så må vi se, om jeg ikke har noget bedre gear næste gang. Kan I have det rigtig godt. Hej hej.